sidder i en sofa, der hedder Poeten, og som Finjul tegnede i 1941. Og det var en stol, der kom i produktion og ikke blev egentlig specielt kendt før på et lidt senere tidspunkt, hvor den blev brugt i en filmatisering af Poeten og Lillemor. Nu har vi fået os et lille hus at bo i. Og være to i. Det drømmer vi jo alle om, og vores hus er der dejlig fred og ro i. Og stald og lo i. Og hegn og have om. Man har sådan en dejlig fornemmelse, synes jeg, når man sætter sig i sofaen, at den ligesom favner en, omfavner en og tager imod en. Og det hjælper de lidt skulpturelle former jo også til. Man kan jo lade hånden vandre, og det har man lyst til at gøre med Finjuls møbler, fordi de appellerer meget gennem deres stoflige kvaliteter. I hans møbeldesign så er der noget med en helt særlig materialebevidsthed, en altså fantastisk håndværksmæssig sans og kvalitetsfornemmelse, som selvfølgelig hænger sammen med det mange år i samarbejde hernede med snedkermesteren Nils Wodder. Finjul har tegnet sit eget hjem i 1942. Finjul var arkitekturen ikke en ting, og møblerne en ting, og indretningen en ting. Det var noget, der gik op i en højere enhed og spillede sammen i sådan en meget, meget fin komposition. Man har jo hørt meget om hans formynderskabssalen i FN-bygningen i New York, som nok var et af de helt store projekter, som han først blev internationalt kendt for. Men han lavede jo alt lige fra flyapteringer, flyindretninger af SAS-fly til forskellige mere eller mindre spektakulære indretninger, både i ind- og udland af butikker og lignende. Hans karriere var på mange måder ujævn. På den måde, at han havde sådan set en lynkarriere, han kom hurtigt i gang med sin uddannelse, kom på en af de mest prestigefyldte tegnestuer, havde en fin karriere som leder af skolen for boligindretning, og altså oplevede den her store, både internationale og nationale hyldest og tilbedelse, kan man næsten sige, og interesse for sine møbler. Og så kom der sådan en lang periode, vel omkring slutningen af 60'erne, ind i 70'erne, hvor interessen lige pludselig dalede utrolig meget. Han lavede ikke særlig mange nyproducerede ting. Han havde egentlig lidt svært ved at få opgaver og føre den mere tilbagetrukket tilværelse. På et tidspunkt inden han døde, blev der lavet en stor retrospektiv udstilling omkring hans værk, og det har jeg hørt sige, at det var han utroligt taknemmelig og glad for, fordi så kom der ligesom lidt opmærksomhed. Men der var ikke meget interesse, og da han døde, var der jo ikke sådan en speciel opmærksomhed omkring det, fordi der var nærmest, ikke siger, han var et ubeskrevet blad, men uden for sådan en mere snævre fagkreds, der havde han ikke så stor en placering. Sidenhen kan man sige, op igennem 90'erne og ikke mindst ind i det 21. århundrede, skete en enorm revival. Meget for Finjul-møbler og hans idéer, men også for design fra den tid i det hele taget. Der var jo mange af designerne, der lavede sådan, det, man sådan senere hen lidt nedladende kaldte tigtræsmøbler, ikke? Og man havde sådan der den der forskrækkelse i forhold til 50'ernes tigtræsmøblemange, som enten blev malet over eller bare smidt ud. Og jeg har hørt historier om, hvordan man bare kunne på loppemarkedet og købe originale Finjul ting til ingen penge. Og det er jo sådan noget, man lige synes var virkelig interessant i dag, hvor det jo går for skyhøje summer. 100.000 kroner. 30.000. Hans karriere har sådan lidt formet nogle bakkedale forløb, og det er gået op og ned. Men i dag vil jeg sige, der er der jo konsensus om, at han er en af de helt store